Og nu mangler vi bare 250 ledere, der ikke er alt for lede ved at skulle male. Det overordnede ord, som vi har fået på den her dag, det er ordet synliggørelse. Og derfor synes vi, det passende skulle starte med at vise, at ledere også er en slags mennesker. Sort maling i bærerne og en pensel. Og værsgo, man føler sig frem. Nej, du kan ikke gå. Det var lige hen, hvor jeg kan nå. Nu går han lidt. Du skal altså ikke kunne kigge, jo. Det kan jeg heller ikke. Det er det samme, som de altid siger, når man laver et maleri. Nej, nu skal du ikke lave mere, nu skal du ikke lave mere. Nu er det godt, nu er det godt. Ikke? Og så bliver det altid endnu bedre, når det er færdigt. Ja. Ikke? Ja, det tror mig. Det, der bliver rigtig sjovt, det er at se med alle jeres... Ja, det er helt oppe i toppen, det er galt. Og det siger jo ingenting. Det er hovedet kægt. Det lader til at være en dynamisk kommune med så mange dynamiske ledere. Det er også ligesom hernede, som gaveland kan stå her. Vi to har brugt. Det handler om rummelighed. Og det symboler tekster, som er smukt. Jeg tror ikke, vi er gode nok til at synliggøre de gode resultater, vi laver. Det tror jeg i hele taget, det er et problem for mange offentlige ansatte, at vi ikke får synliggjort vores resultater. Og det er måske en af de ting, der er medvirkende til, at offentlige ansatte, som gennem årene har haft et lidt trykket ry i befolkningen. Det skyldes simpelthen, at vi ikke har været gode nok til at synliggøre det, vi laver. Og jeg tror for eksempel, at der er mange af vores ledere i dag, der kan gå hjem og sige, at de har fået en anden dimension til det her ved at hjælpe kunsten kunne udtrykke, hvad det egentlig er, at der er mål med det arbejde, man går og laver på sin arbejdsplads, hvad det er, man skal have i sigte hele tiden. Og den skabende proces, jamen det er bare en anden måde at arbejde på. Og der tror jeg, det er utrolig vigtigt, at der er en åbenhed omkring det, og at man er åben over for at bruge forskellige midler til det. Hammersmukke mennesker. Hammersmukke mennesker. Ja. Synlig hammer godt ud, sådan hedder det. Sådan hedder det. Blande jeres yndlingsfarve og male en helt monokrom side. Vi bliver bedre af at lære nyt, prøve vores egne grænser af, gøre det sammen med vores kollegaer, ja. Nogle af dem er ufattelig våde.